MC Byg er din lokale Monier-certificerede tagpartner. Vi hjælper dig sikkert gennem valget og oplægningen af nyt tag. Det kan umiddelbart virke uoverskueligt at skulle vælge nyt tag, for der er mange ting at tage stilling til. Hvilke type tag passer til mit hus? Hvilke tagmaterialer er mit tag konstrueret til at kunne bære? Hvad med farver og overflader? Og prisen på de forskellige løsninger? Det er blot nogle af de mange spørgsmål, som helt naturligt melder sig. Vælger du en tagpartner, der er med i Moniers landsdækkende netværk af uafhængige tagdækkere, får du ikke alene en professionel håndværker, der ved alt om tag. Du får også en håndværker, der har bevis på god kvalitet. En Monier tagpartner er en certificeret tagdækker, der har gennemgået et uddannelsesforløb på Moniers tagskoler. Her får alle tagpartnere en grundig indføring i alle de tekniske løsninger, som er vigtige for et korrekt oplagt tag, der skaber tryghed og kan modstå vejrets luner. En Monier tagpartner er forpligtet til at gennemføre en dokumenteret egenkontrol af sit tagarbejde. En certificeret tagpartner er ligeledes underlagt en løbende ekstern kontrol for at kunne opretholde sin certificering. De uvildige kontrolbesøg gennemføres af tagspecialister fra Teknologisk Institut. Konstateres der fejl og mangler, kan det føre til påtaler og inddragelse af certificeringen. Den omfattende kvalitetskontrol af det udførte arbejde er med til at sikre og højne kvaliteten af dansk byggeri. Din lokale tagpartner er med hele vejen, fra valget af tagmaterialer til oplægningen af dit nye tag. En certificeret Monier tagpartner skaber tryghed og er din garanti for den bedste service, kvalitet og de korrekte tekniske løsninger, der er i overensstemmelse med gældende regler og følger Moniers monteringsvejledninger. MC Byg er din lokale Monier-certificerede tagpartner. Vi hjælper dig sikkert gennem valget og oplægningen af nyt tag.